Gud, det kan. Hvad? Pak ud, Dorte. Fortæl, hvad det er, vi skal have. Vi skal have chili. Så skal vi have kylling i karry, hva'? En nummer 111, tror jeg. Ja. Så skal vi have en nummer 120. Og den er medium. Nej, den er almindelig. Ej, ser det godt ud. Så skal vi have rejechips. Den har jeg lige fået lidt for længe. Det her, det er... Gå væk med det der. Der har vi nummer 125, hva'? Spis her med hjem. Ja. Nej. Så er det små frøstrutter. Jeg skal ikke tage de der chili, de har nok til den der. Så har vi 120 her med det. Og vi har klørris, hva'? Og vi har 120 mere, hva'? Når det er kål kylling. Den chicken. Kål kylling. Så er der nogen med oksekød, så skal der så O på. Sit gut aus. Hvad siger du, Svend? Ja, det ser rigtig lækkert ud. Hvad med dig, Flemming? Hvad siger du? Det ser ret godt ud. Det ser ret godt ud. Nej, jeg vil øde også. Det er lækker rej. For Sørensen selv. Du er bare gjort det. Du er en knæ. Du er en knæ. Skal du gentage? Har du hørt det? Er det her en installation? Er det til sådan en installation nu? Det er, ja. Hvis der er huller i warehouse, så kan vi fylde noget her i. En sådan en dagpladsering. Ej, og så er der bierstube. Ting her. Lagerbier. Hold da op. Det er bare ret Der er kredset. Er der så? Og vi kører taxa hjem, hva'? Så.